vundet. Er det rigtigt? Ja. Så fedt. Ros Torv i Roskilde var rammen om B3's bidrag til Danmarks indsamling. Dagens højdepunkt var, da en heldig lytter, der deltog i B3's tombola, vandt et års forbrug af takeaway fra Just Eat. Hvilket vi også havde en præmie sidste år, hvor vi fandt ud af, at det var en eller anden mand, som ikke kunne finde ud af at bruge internettet, der vandt. Hvilket betød, at han kimede Just Eat ned hele tiden, og for at få hjælp til at bestille mad gennem dem. Han nåede aldrig at bruge de 10.000 kroner. Mens P3 sendte live for Ros Torv, var der en overraskelse til de fremmødte. For at fejre vinderen af tombola-konkurrencen, gav takeaway-portalen Just Eat nemlig gratis frokost til 100 af de fremmødte. Udover lytteren, som lige vandt 10.000 kroner til et års forbrug af takeaway, så går vi altså også ind i dag og donerer 1 krone per ordre. Og det skulle gerne svare til ca. 10.000 ordre i dag, og dermed 10.000 kroner. En af de forbipasserende, der blev overrasket over at være gået ind i en livesending, var Uni Schalk. Jamen, jeg blev super meget overrasket. Jeg stod super lækkert, og man går her, og det er jo frokosttid, og man er halvsulten. Så det var super dejlig overraskelse. Den formål er, at vi samler en masse penge, lige så mange vi nu overhovedet kan, ind til Afrika til de her superprojekter. Og det gør vi ved hjælp af de her tombolaer, som vi har gang i hele dagen. Og folk kan donere og støtte med os og vinde nogle gode præmier og sådan noget. Og så vælter det forhåbentlig ind med penge, så afrikanerne de kan få en masse hjælp, de har brug for. Og tusind tak for din støtte.